Men skal vi komme i gang? Ja, det skal vi simpelthen. God dag og rigtig hjertelig velkommen til Brøndby-svinet. Og det vil have mærket, den første udgave af det. Det her simpelthen debut. Den første udgave af vores podcast, og vi har lidt forskellige ting på programmet her i anledning af fredag. Wow, det er weekend. Som I kan høre på navnet, det er Brøndby-svinet. Så det kommer selvfølgelig til at handle om fucking Brøndby. Brøndby IF. Okay, ja, og faktisk for lige at introducere os selv også, med mig på min højre side, der har vi Rune, det er Sune Kirk. A.k.a. ROK. Den venstre side her, der har vi så undertegnet Joe Strauss, a.k.a. Crocmaster Scratch. Oh yeah. Og jeg er også et rigtig fucking Brøndby-svin. Et virkelig dumt et af slagsen. Helt bestemt. Ja, vi har lidt forskellige ting på programmet. Vi skal diskutere Albrechtsens forlængelse. Så er der derby på søndag. Så har fansene jo boykottet udebaneturen på søndag. Fucking Teletubby-pakke. Ja, og så kom den skræmmende nyhed i dag, i hvert fald for mit vedkommende, om at vi skulle til at omlægge vores navn til hvad? Var det Tele2-parken eller sådan noget? Tilmore Arena. Ja, nu må de lige til at spise brød til. Der må de lige stramme sig. Vi er jo ved at sælge ud af det, klubben er baseret på. Ja, lige præcis det der. Ikke? Ja, men jeg vil lige spørge dig, Sune Kirk. Hvad mener du om Martin Albrechtsens forlængelse? Ja, men jeg vil sige, det er udmærket. Det er ganske udmærket, men han har jo sagt, at hans andet hjem, det er blevet Brøndby. Så det er fint. Han er stadigvæk, han har en fortid i FCK. Men fint, at Brøndby er blevet hans hjem. Fint, han lige kan hive den sidste pensionsløn hjem. Men ja. Ja, men jeg tror, for mig der, ikke? Nu ved vi jo selvfølgelig ikke i forhold til Daniel Swagger der, om han forlænger sådan der er jo nye til... Den invalide, nej. Ja, men jeg synes bare sådan lidt, mand, hvad sker der for dem, han har spillet 16 liga op. Ja, men det er fint, okay. Men det er... Jamen, og Albrechtsen, men de er da bare for meget skadet, er de ikke det? Jo, men Albrechtsen, han er kommet overraskende frem. Han var reserve langt hen af sæsonen. Så slår han lige pludselig til. Det synes jeg fandme. Det er også godt, og han scorede jo også i det sidste seneste. Og han er 35 ikke det her derby, men for 2 derby siden. Og han er 35 år. Det er fint, men han er gammel. Vi skal have nogle nye. Lad os bruge Malte Johansen af mit bud. Ja. Juskov, han ser ganske fornuftig ud. Og så ved jeg godt, Ørskov har præsteret fint. Men kæft, mand. Lad os komme ud med ham. Ja, han er en navn. Jeg gider ikke Ørskov mere. Nej, men han skal bare fucker helvede. Det. Falken æder ham til morgenmad, altså. Ja, det. Jeg tænker også sådan der i forhold til Albrechtsen der. Vil han bare lige trække de sidste par kroner ud på kontoen der, det sidste det tror jeg, en hver mand i hans position vil gøre. Helt klar, helt bestemt. Ja. Han skal sgu da lige have råd til de sidste 50 flasker champagne eller. Ja, lige præcis. Der er lige lidt ekstra til pensionsopsparing. Ja, for fanden. Men han har jo en fortid i FCK, og det bringer mig jo over til Joe Strauss, a.k.a. Crocmaster. Hvad siger du til det kommende derby? På søndag? Ja, på søndag. Det er jo lige godt. Jeg tror, det bliver en kedelig affære. Jeg tror, at der kommer under 3 mål i den kamp der, fordi vi har spillet så mange tætte derbys, og nu har vi jo ham der, Aurelio Scarvalhos, som træner, og han er bare så fucking god til at spille de der krydser. Ja, så jeg tror, jeg kan huske sidst, han var træner. Ja, han vægter defensiven rigtig højt der, og jeg har et citat med, om jeg kan huske en gang, så vi spillede 0-0 mod Køge, eller whatever, eller sådan noget, og så sagde han et eller andet med, at 0-0, jamen, så længe det er jo clean sheet, så er det jo i hvert fald 1 point. Så han har en meget defensiv filosofi. Han var god til derby sidst med Mackinock og alt det. Jo. Men det er fedt at se ham få noget vind i sejlene der. Klar. Men jeg vil også sige, jeg tror sgu, Brøndby, de skal kæmpe hårdt for det. Altså, nu har vi tabt de 2 seneste ligaopgør mod dem. Henholdsvis 3-1 og 1-0, mener jeg. Eller 1-0 i begge opgørende, det kan jeg ikke lige huske. Nej, men jeg tror, den er... Jeg håber, at drengene vil have noget revanche på det hånd. Ja. Og Piri, han er trods alt et lyspunkt, men Brøndby, de er for defensiv. Og så skal de skulle lige have græsplæne til at kunne spille noget ordentligt omgang fodbold. Det vil jeg sige. Ja, jeg giver det ret. Hørt. Præcis. Okay, ja. Og så er der jo fanboykottet af
PSC's tilgang. Og det vil jeg fandme sige. Hvad siger du, Rune? PSC. Fuck FCK. De er nogle narrøv, men det, okay, det kan vi så blive enige om. Det har de sgu altid været. Fuck dem. Men jeg vil så sige, Brøndby, så kan vi sgu lære det. Sådan er det. Det virker sgu ikke, når vi får bøderne på den økonomiske front. Det har gjort, så vi er her, hvor vi er i dag. I hvert fald er det ikke bare sådan en flok halvhjerner der står derude og ødelægger det for en hel masse andre? Sådan til vi får sådan vi får sådan en ry, som vi to vi er ved at skabe endnu stærkere her med den her podcast. Det, men jeg elsker sgu også lidt selv at stå på tribunen og opføre mig som en fucking idiot. Jeg elsker sgu at være en Brøndby. Et ægte Brøndby-svin. Ja. Det elsker jeg at være. Ja, lige præcis, mand. Og det er skide sjovt. Inde på stadion. Og hold det til tribunen. Men lad dog lige være med at ødelægge det for alle de andre fans. Altså, det er jo en forretning, Brøndby skal leve på. Og vi gør det lige så svært for dem. Det er ikke i orden. Det er fuldstændig korrekt. Yes. Og det bringer mig så videre til Joe Strauss. Men tror du, tror du Brøndby vil lukke ned for FCK's fans muligheder, eller vil de sælge lige så mange billetter? Hvad siger du? Nå, i forhold til fansen og alt det. Jamen, jeg håber da i hvert fald, at de skider i fadølsanlægget og serverer gamle fucking pølser for dem, mand. Så kan vi lære det, mand. Ja, for fanden. Sætter dem hjem til parken med et 5-0 fucking nederlag, mand. Så nogle PC-bumser. Så nogle brilleæber. Ja. Brøndby-svin. Brøndby-svin. Vi er Vesterne. Øjne. Lululu. Ja, men så tror jeg faktisk, at vi var hele runden forbi. Vi vil måske rapportere igen på søndag efter derbyen, hvis vi ikke er blevet alt for fulde. Og det vil vel og mærket være en tæt opdatering. Vi vil være tæt omkring begivenhederne. Vi vil bringe de nyeste skadesnyheder og fortælle, hvor vi vil give de individuelle spillere. Startformationer, tankegang omkring helt sikkert. Piskesnak og så videre. Ja, lige præcis der. Glæd jer. Og som altid, Daniel Akker skade. Ja, altid. Daniel Akker, han er altid skadet. Ham kan vi sgu ikke regne. Og hvis han endelig er klar, så spiller han lige det første kvarter. Ja. Så bliver han skiftet ud. Sådan er det. Ja. Fuck det. Ja. Tak for I lytter. Tak for i dag. Ja. Og vi håber, I lytter med næste gang. Ja. Tak, Crossmaster Joe. Sulkok og Crockmaster Scratch. Tak for i dag. Ja.